Hej og velkommen til naturen i Danmark. I dag er vi i Korsminde, og jeg vil gerne interviewe borgmesteren i Korsminde, som ved en masse om fisk. Og der kommer en bil. Mit første spørgsmål er: hej Simone Sindal Bæk. Simone Sindal Bæk er borgmester i Korsminde. Korsminde er en rigtig stor by, som har mange fiske. Der kommer rigtig mange turister til Korsminde. Korsminde er en meget stor fiskeby. Og nu vil jeg interviewe Simone Bæk Sindal. Hej og velkommen til, Simone. Tak. Simone, hvad går du og laver? Jeg går ikke og laver det her store fisker og lidt, jeg chiller. Og chiller, hvordan gør man det? Slapper af, jeg er sammen med nogle fiskere og chiller med fiskene her. Jeg forstår stadig ikke, hvad chiller er. Hvorfor bliver du ved med at sige det? Forstår du, hvis jeg siger, at jeg går rundt og knipper med fisken? Det var da dyresex. Simone, hvor mange fisk fanger du om året? Det er svært spørgsmål. Et par tusind, tror jeg. Ej, det er nogle af dem. Hver måned fanger jeg, under over 500. Så er der da ikke flere fisk tilbage i havnen? Det går sgu nok. De skider jo et par ud. Hver nu? Nej, hver dag. Er det dig eller fiskerne, der gør det? Jeg er fandme ikke helt sikker. Jeg har jo 25 unger derhjemme, så ja. Men de skider sgu nok et 25 ud per dag, så per fisk. Per fisk, siger du? Ja. Vi har jo valgt at bringe det her, fordi at det nu er kommet rigtig godt op på fjernsynet, at mennesker har dyresex. Jeg vil så bare lige høre, Simone. Hallo, der er nogen, der kunne gøre det der. Ej, de